Er det tid til den fjerde advent, eller hvad sker der? Fjerde advent. Lad os lige køre den, lige kører. Vi kører. Glædelig fjerde advent derude. Du lytter til Danmarks bedste og fedeste fitness podcast. Der køres. Det vil sige, vi, det er den 19. december så. Det er den 19. december. Der er 5 dage til jul. Ej, hvor kommer det bare tæt på nu. Kan I mærke det? Det er sygt. Overhovedet ikke. Fordi vi har den 13. november. Hvad? Ja. Vi filmer jo det her lang tid før. Men glædelig fjerde advent. Den advent, vi jo har ventet på. Fordi det er den, der er tættest på jul. Det er den, hvor vi har de fedeste præmier. Det er nemlig den, hvor vi har de mest overdådige præmier. Det skal nok så hæng lige på lidt endnu. Fordi som sagt, så sidder vi stadigvæk i Vestegnens dyreste bolig, vil jeg næsten sige. Vi sidder i Fitness Angros. Det siger ikke så meget, gør det. Vi sidder i Fitness Angros overdådige hovedkvarter herude i Tostrup. Hvis du ikke ved, hvem Fitness Angros er, så leverer de træningsudstyr til kommercielle gyms, firmaer, det danske landshold. Fuck nu landshold. Alle for helvede, ikke? Ja. Og de serverer også træningsudstyr hjem til. Er der noget mellem tænderne? Ja, det er der. Det er der. Ja. Men det er der, uanset hvad fanden er, så sidder der et andet mellem tænderne, ikke? Jo. Men I kan gå ind på Fitness Angros hjemmeside, så kan I købe ind til hjemmet, hvis I har etableret et home gym derhjemme, så kan I spare 15% på hele shoppen derinde ved at bruge koden, der kores 15. Det vil være stærkt, hvis der bare sidder en eller anden gutter, så tænker, jeg åbner sgu lige træningscenter, og så lige hiver 15% på hele ordren. Mm. Det kunne være stærkt. Det er meget godt. Bare lige sådan 2 millioner, 15%. Ja. Så kører vi. Derudover skal jeg også huske at sige til jer, der er PT'er, eller kunne tænke at blive PT'er, de har også noget, der hedder Sports People, som er uddannelser og kurser inden for træning. Så tjek det ud. Alt hvad vi siger er selvfølgelig nede i beskrivelsen nedenunder. Men gå ind og tjek det ud. De har diverse personlige træningscertificeringer. Certifikationer? Ja. Sygt ord. Sygt ord. Certifikationer. Vi laver et kursus, hvor man får det. Lige præcis. Og derudover så har vi jo den gode gamle. HelloFresh. Vores sponsor nummer 2, vores kære måltidskasser fra HelloFresh.dk, får leveret noget lækker mad til døren. Super nemt at lave. Afmålet portioner. Alt er godt. Igen, super brugervenlig app, så det er nemt at melde fra til at skalere op og ned, afhængig af, hvor mange mennesker man bliver, og hvornår man er hjemme til at modtage det, om man er væk en uge, eller hvad fanden man nu ellers skal. Altså, det er pissegodt. Og det smager også godt. Det smager skide godt. Ja, og der kan du også bruge en rabatkode, der hedder FITNESS. Og så får du 725 kroner at shoppe for dig inde, hvis du ikke har prøvet det før. Så gå ind og tjek det ud, hvis du ikke gider at bruge så lang tid på at fucking handle. Det er pisse noget, ikke? Det er så træls. Øj. Ja, så også bare finde på retterne. Ja. Altså. Man roterer lidt i de samme 4 retter. Her der kan du lige hoppe i noget. Daniel er på 2. Rød bøf eller hakkebøf. Kartofler eller sweet potato. men ja, så hvis du mangler en ny inspiration, og du ikke gider at tænke så meget over det, så gå lige ind og tjek dem ud. Og jeg bliver nødt til lige at sige, fordi nu ryger min koncentration lidt, fordi at min kæreste Clara, jeg har hende med på livestream her, hun er til Nordisk Mesterskaber det. I vægtløftning. Hun er på nu. Hun er på nu. Vi får lige en kunstnerisk pause, hun løfter nu. Kan du ikke flippe den på langs? Nå, men det kan man ikke lige. Hun skal løfte, og hun har 89 kilo her i snatch. Ah, den er nem. Var hun sikker. Det er jeg da ikke lige ser med på YouTube, vi ser live fra Mortens telefon. Ja, og hun fik den, og det var pisse nemt at klare for sindssyg. Clara, hun er blevet nordisk mesker. Mester. Mesker. For helvede. Gud, som du finder på i dag. Bare noget mesker og noget certificering. Hun er inde og forsvare titlen, det er det, jeg prøver at sige. Ja. Hun er nordisk mester. Det blev hun sidste år, og det er det, hun skal ind og forsvare. Så jeg sidder lige med livestream her. Men det skal ikke tage fokus fra, at I lytter derude, som er så pissefede, og støtter os gennem ild og vand, føles det som. Rabatkode efter rabatkode. Ej, mand. Vi har jo talt den fjerde advent op. Gud, hvor har I glædet jer. Føj, hvor bliver det fedt. Nej. Der har været 4 præmier i de andre episoder. Men Daniel, nu er der flere. Der er rigtig mange præmier lige nu. Og der er en... Som Ibsen vil sige, der er det voldsomste. Der er fuldstændig sygelighed her. Det er sygt. Så grotesk. Først og fremmest... Alting kan fældes ned i beskrivelsen. Men notepads frem, tungen lige i munden, og så lytter vi efter. Den første, der køres
merch, som altid. T-shirt, hoodie, sokker. Ja. Der er DFNA-billetter. To styk på spil. Der er Fortis 12 måneder. 12 måneder. Der er et DN-program på højkant. Valgfrit. Valgfrit til en coaching-træningsprogram. Altså, der er to ugers, ikke en, to ugers Hello Fresh på højkant. Og Anders, hvis jeg kan få dig til at filme ned her foran os, der er fra Fitness Angro, er der en vægtstang. Nå, det er det der, vi er derovre. Ja, en vægtstang på 20 kilo. Og så er der et sæt 5'er, et sæt 10'er, et sæt 20'er og et sæt 25'er, I believe. Yes. Det er fuldstændig vanvittig præmie. Full sleeve, det er fuldstændig vanvittigt. Og et par klemmer kan jeg også se. Ja, undskyld. Jeg retter lige mig selv her. Det er 2x5'er, det er 2x10'er, det er 2x15 kilo skiver, og det er 2x20 kilo skiver. Der er vitterligt et sæt, så du kan ødelægge dig selv under lockdown 3, som er... Altså, lige om hjørnet. Måske er vi her. Måske sidder vi her. Vi sidder midt i lockdown 3. Måske sidder du hjemme, fordi du er sendt hjem fra arbejde. Og faktisk sidder og ser det her. Og så tænker du, fuck, jeg skal vinde den der. Så Morten, hvordan vinder man den præmie der? Det gør man ved at gå ind på vores Instagram, ind på Darkores, og finde opslaget, der er under 4. advent, og så gå ind og skriv en kommentar, der hedder, jeg følger Darkores, Hello Fresh Danmark og Fitness Angro. Og så skal du selvfølgelig også følge de tre Instagram sider. Og så er I med i lodtrækningen om at vinde en af de her fantastiske præmier. Altså fuldstændig vanvittigt. Vanvittigt. Jeg må sige, nu kører vi det lidt op. Jeg synes det er flot. Jeg synes det er flot af Hello Fresh. Jeg synes det er flot af Fitness Angro. Jeg synes det er flot af Fortis, DN Coaching og DFNA. Med de præmier, der er blevet smidt i. Det bliver du nødt til at sige, du er ikke kommet med noget. Jeg synes, det er fornemt, at der køres, at de har smidt en t-shirt. En t-shirt. Nej, man får det hele ikke. Man får fuld sæt. Du får et par sokker. Ja. Altså, det er lige før. Der ikke passer. Nej. Vi skal have et tracksuit, så man kan gå i de der køres fra top til tå. Kæft, hvor er det vildt. Altså, jeg havde håbet, jeg synes det kunne også være vildt, hvis der var bare én person, der var hele lortet. Det var fuldstændig vanvittigt. Jeg kan selvfølgelig godt se, det er lidt vildt. Er det klar bare på igen? Klar på igen. Okay, vi tager en kunstens pause igen. Det er PR'en, det er PR'en. I snatch? Ja, det er PR'en. Hold lige kæft. Kom så, kom. Det er løgn. Der hakker. Den hakker. Nej. Og hun smiler. Nej, hun fik den. Tror du, jeg lige se, om den er godkendt? Den hakkede totalt. Ja, tak, man. PR fra Baben. Ej, hvor er du god. Live fra Mortens telefon. Men hvor er det sygt. Hun laver snatch, og så er hun færdig. Ej, den hakkede lige i det vigtigste del. Ja. Den hakkede lige i vendingen. Er det ikke det, man kalder det med VL-sprog? Apropos snatch, så det her sæt fra Fitness Angro, I kan købe, det er deres eget mærke, og det hedder Squat and Snatch. Hvis I skulle have lyst til at handle lidt af det, og det kan I selvfølgelig også spare 15% på, ved at bruge rabatkoden DARKORES15 på fitnessangro.dk. Fantastisk. Men sådan skat. Hvor er hun god? Altså vanvittigt. Dem, der sidder og lytter med kun på lyd, er bare blevet råbt ind i hovedet her, efter vi er i gang med at præsentere de her fine præmier. Det er bare, ja! Ja. Det er lidt underligt. De ved ikke, hvem klar er, men de ved ikke, hvem klar er. Nej. Ja, det fik vi sagt. Det er Mortens kæreste, og så behøver du ikke vide mere. Altså, nej. Sådan det. Men vi skal til dagens emne. Jamen, vi efterlod jo en lille cliffhanger på tredje advent om, at vi egentlig bare fortsætter vores kære Q&A her. Jeg tror, vi nåede kun en eller to spørgsmål i tredje advent, så vi fortsætter lidt her. Og jeg har fundet en, som kan deles lidt op i to. Der er en her, der spørger, hvordan man retter sin egen teknik bedst. Men inden vi kommer til det, så synes jeg, det kunne være meget sjovt egentlig at høre, hvordan vi hver især, hvordan lærte vi selv squat, bænk og dødløft, fordi jeg tror aldrig, det er noget, vi har snakket om. Nej. Altså i hvert fald ikke sådan indbyrdes. Så det er sådan, det kunne da sgu da være meget sjovt, Daniel. Hvordan fanden blev du så god dengang, da du ikke vidste en skid? Altså var det et kursus, man tog? Var det hands-on? Var det PT? Eller var det bare trial and error i 5 år, indtil man ikke var stank længere? Ja, vi kan godt starte over dig, Daniel. Hvordan fanden lærte du at squatte og dødløfte og bænkpres? Hvis du kan huske det. Hvis du ikke kan, så hopper vi bare videre. jeg tror, for mig set, så var det meget trial and error. Jeg tror, jeg startede ud med at så en masse YouTube. Bid mærke i, jeg trænede i 4, næsten 5 år, før jeg overhovedet tog PT-uddannelsen. Så det vil sige, jeg startede, da jeg var 14 år gammel med at træne. Og jeg var så heldig, at jeg startede ud med at træne ben fra day one. Kræftet med snid, altså.
Det skal I vide, det der for Daniels ben ser sådan ud i dag, og vi ikke gør. Det er day one, og det er jo simpelthen, jeg synes squatten var svær, men jeg kørte på et tidspunkt et program faktisk, for eksempel løg noget, der hed Big Man on Campus. Ja, da. Det var Steve. Skud til Steve. Og Steve Cook, han havde squat på, men det var faktisk ikke den første øvelse. Han havde stivbenet, død løft, så havde han leg curl, og så havde han squat. Det er simpelthen, det er simpelthen dumt. Jeg ved godt, det giver ikke mening, og ens lænd men hans træning var også dumt. Og ved du, hvad det vildeste var? Men det var jo fordi, så var benene, og så var man ikke så stærk. Jeg ved det ikke. Nej, det var faktisk front squat. Men front squat, det var jeg ikke så bevægelig til, så jeg lavede bare back squat. Men, men jeg kan da godt huske, at jeg synes, at min lænd var træt. Jeg er sgu lidt træt der. Spændte sgu lidt op. Jeg begyndte at lave stivbenet dødløft, tror jeg, før jeg begyndte at lave normal dødløft. Så det vil sige, at jeg lærte faktisk ret tidligt at mærke min baglår i en dødløftvand. Det tror jeg var rigtig godt. Og ikke rumænsk. Stiff-legged deadlift. Så jeg lærte at bruge min baglår ret tidligt og forstå, for han sagde, det var en benøvelse. Han sagde også, det var lower back exercise. Ja, for fanden. Men, men det fungerede rigtig godt. Og så... Og det var faktisk meget der, så tidligt gik jeg i gang med YouTube og fandt nogle forbilleder. Nogle jeg sådan kunne se deres teknikker, og Steve Cook har altid trænet ret pænt. Så det var sådan, det var noget, jeg synes var super fedt. Det var også ham, jeg lærte fra at tage hæle under skiverne. Skiverne og hælene. Forhold til bænkpres, det har jeg altid kunne. Ja, selvfølgelig. Bænkpres, det var sådan, jeg så ret tidligt nogen spænde op. Jeg tror, det var ham, der hed Chris Gethin. Kan I huske ham? Mm. Han lavede trods alt noget med, at man skulle lave et eller andet arch. Jeg kan huske, det gik ikke ret lang tid, før jeg blev stærk i bænk. Det var sgu... Og det var jo den, man skulle være stærk i, dengang vi startede med at træne. Det var super fedt. Jeg kan til gengæld huske, dengang jeg ikke kunne tage en tier på hver side i bænken. Hvad laver hun der? Vi bliver nødt til. Det er løgn. Hvad laver hun? Hvad sker der? Ja, tak, man! Vi får 94 kilo. Nej. Ny PR. Okay, undskyld. Vi er tilbage til Clara. Undskyld, Clara. Men altså, Clara har lavet snatch pair. 92, det var bare... ikke konkurrence. Det var konkurrence pair. Hun har gjort det i gym. Og nu lavede hun 94, det tror jeg all time. Ved du hvad, jeg tror, det var fordi, jeg var hjemme ved jer i går. Og så fik mig og Clara lige den der hurtige snak om... Hold din kæft. Det der med det mentale game der, ikke? Hvor jeg lige sagde hende... Nu rækker du lige lidt op i dig selv, klar, ikke? Så går du ind og smadrer det der, ikke? Prøv at, når du får børn, ikke? Og de siger, far, ja, det går ikke så godt i skolen. Du siger bare, stram op. Og stram op, på og lad mig være. og alt credit bliver taget. Det er fucking flot. Det er applaus til Clara der. Ja, applaus til Clara. Applaus til dig og dit store bryst. Vi kan forvente, at der kommer nok nogle afbrydelser i den her... Ja, og nu har hun løftet tre gange. Nu går der lige noget tid. Og så er der tre gange mere. Det er fjerde advent. Alt kan ske. Alt kan ske i den her. Vanvittighedsepisode, det er det, I alle har ventet på. Det er action. Det er live. Det er inden for højre, det er inden for venstre. Ej, det er overfra. Det er overhovedet. Det er underhovedet. Du skal bare huske, at lytterne, du råber ørerne af dem. Ja. Det går du. Prøv, det er jo derfor, jeg sidder med den her mikrofon. Det er sådan, jeg lige kan. Jeg tror, det var det. Jeg tror egentlig bare, det var det. Og jeg fandt nogen, der var dygtige på internettet, og så prøvede jeg at gøre lidt ligesom dem. På internettet? Det vil sige, ja, du så noget, og så prøvede du af på egen krop. Og, Jeg har lige et follow-up-spørgsmål. Var du en, der følte, at du havde, at bevægelserne kom ret naturligt til dig? Så når du prøvede at lave en squat, så føltes det egentlig fint? Ja. Sådan ved first try-agtigt. For der er fandme mange derude, der godt ved, hvordan man skal lave en squat, men man har ikke mobiliteten til det, eller man har ikke koordinering til det, fordi man ikke har måske dyrket andre sportsgrene op igennem sin ungdom, eller whatever det nu kan være. Og så selvom man godt ved det, så kan man bare ikke udføre det. Det føles ikke godt. Der er noget, der niver, der er noget, der gør ondt. Man føler sig blokeret i nogle af ledene, sådan nogle ting. Men altså, hvordan føles det ved dig? Var du sådan rimelig bare sådan, det er sgu rimelig bare op ned videre? For jeg fik vægtløftningssko, så har jeg squattet med god teknik. Ja, altså, det er vildt nok. Jeg fik bare VL-sko, og så kunne jeg squatte Astrograss. Og I'm not kidding, fordi det gik jo fra, jeg var 18 til jeg var 20, der steg jo 50 kilo i squat eller sådan noget. Det er bare sådan, alt du siger, det er bare sådan, fuck dig. Det var ærligt bare. Altså, det er vildt. Åh, du er irriterende. Så er du irriterende igen. Ja. Og jeg har altid været god til bænk. Ja tak, du har bænket 200. Slap af. Det er sjovt. Det er sjovt. Jeg vejede 62 kilo, og så havde jeg trænet en måned, og så var jeg jo 99 kilo muskel. Og squattet 52, ikke? Jo, og, men det er sjovt. Jeg var 15. Jeg forstod ikke, de andre ikke kunne følge med. Da jeg var 15, der kunne jeg squatte, I don't know, 100 med dårlig form. Der var 5 år senere squattede jeg 200 med god teknik. Nå, vi har lige hørt den der med Lotte, hvor du havde råbt med 115 kilo. Det var, der var ren teknik, og der var jeg nok 15-16 år. Så jeg først fik vægtløftningsskoene og bare
Og min, jeg rent faktisk ramte puberteten i en alder 17. Ja tak, ja tak. Jeg tror, vi hopper videre her. Men det var det. Ibsen, hvad var det dig? I forhold til det der med bevægelser og styrketræning, det er noget sjovt noget, fordi man kan jo vildt have, har jeg oplevet i hvert fald, klienter, som har trænet sådan, de er lige kommet igennem begynderstadiet, ikke? Måske trænet, det ved jeg ikke, 2-4 år. De kan stadig ikke udføre en ordentlig squat. Mm. Det kan være en kombination af mobilitet, men sådan, det er sådan forståelse for motorisk, altså det er bare svært for dem, ikke? Så har jeg vildt prøvet at opstarte en klient, aldrig squatter før, altså fuldstændig rookie, udføre en perfekt squat. Altså, knævandring fin, god dybde, ikke noget, altså bevægbanen er god kontrol, alting, og det er sådan, det er bare unfair. Det er mærkeligt, men det er bare unfair. Det er godt for dig, ikke? Jeg tror bare, der er nogen, der bare har flær for det, og bare kendt, ikke? Ja. Jeg kan huske fra folkeskolen, det var ligesom dem, der kunne kaste med en bold helt naturligt, og dem, der ikke kunne. Og dem, som der kunne finde ud af at svømme, og dem, der bare gik til bunds til svømning. Altså, det var bare, det var bare sådan en ting. Ja, det er bare sådan om dem, der er gode til at klatre i træer, dem, der ikke er. Dem, der kan ramme målet i fodbold, dem, der ikke kunne. Altså, det var sådan. Styrketræning er som ret meget andet aktivitet, sport, whatever vi nu har gjort. Det er bare noget, man gør senere i livet. Ligesom den der diskussion om børn med styrketræner. Sådan, du sender dem til fodbold, og du er bekymret for skadesrisikoen i styrketræning, hvor alt er så kontrolleret. De hopper ud over en fucking platform på en legeplads og lander lige på sylten. Ja. For 3 meters højde, rejser sig op og går videre. Altså, de er unbreakable. Styrketræning er det mest kontrollerede sportsgren, du kan lave, tror jeg. Udover dart, men slap af. Hvad hedder det? Hvad med Ibsen? Hvordan lærte du det? Kom det naturligt til dig også? Jeg var sådan lidt på hold med Risgaard der. Jeg tror, det var en kombination af meget trial and error. Jeg havde også fornuftigt, når jeg husker tilbage, havde sådan fornuftig flair for bevægelser. Mm. Ikke til perfektion. Jeg fandt forleden en video, hvor jeg kørte sumo. Oh, ja. Så det flot ud. Vi gjorde det begge to. Og det var virkelig bare i var toppen. Hvor meget vi overextenderede i toppen. Altså fuldstændig vanvittigt. Så kæmpe tilbage lige efter vi var færdige i toppen. Så bare pres den ryg tilbage ud, ikke? Ja. Så meget den kunne. Så det nok var en kombination af noget trial and error. Mm. YouTube. Spare med nogen, der måske vidste lidt mere. Kombination af, at man har taget en lille uddannelse, lidt kurser, hvor man har fået lidt hands-on ved andre, som har været bedre til det. Så jeg tror lidt en kombination af det hele, og så bare blive ved med at lave øvelserne og forbedre det sådan lidt over tid. Så jeg tror det faktisk pretty much det. Og det her, det er jo en god lille opsamling på det, vi snakkede om i sidste eller forrige episode af 3. advent, at man skulle bruge 60 minutter, det var det, du sagde, Daniel, med en personlig træner, netop for, at man kan lære de her ting. Altså, nogle af de her ting, vi siger det ikke for at være sjove, når vi siger, at det kan spare jer 2 år. Det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov. Og det er ikke for at sælge os selv. Nej, det er sådan, du kan virkelig lære nogle ting på 60 minutter af en personlig træner, som er så basale, men som nogle af dem på internettet, der giver råd, ikke ved noget om, hvilket også er stank, men som også kan være nogle gange lidt svære, hvis man ikke får de rette cues, der er tilpasset. Altså, man kan få hands-on, ikke? Ja. Altså YouTube, det er en ting, visuelt at kunne se på det. Ja. Men præcis, også hvis man træner selv, du ved, bare selv går ned og mærker efter. Man, ikke ved, man aner jo ikke, hvordan det skal føles, hvis man aldrig har gjort det før. De ting, der føles dårligt, så har man også en tendens til at bare tage en maskine i stedet eller noget. Det er sådan ligesom, om man ved måske bare ikke bedre, og det gør lige pludselig, at tiden er gået, så er det gået 2 år, og den der squat, den føles stadig lidt off. Eller hvad fanden det nu er, ikke? Altså det er sådan, og al den tid, man laver ryk maskinerne og alt sammen, der ender man med at trække hele lortet til traps, ikke? Hvor det sådan, det vil så hurtigt være starten, at der bare lige en, der nævner, hey, prøv lige det her. Mm. Så det kan der egentlig godt mærke forskel på. Og så 2 år senere, altså det, kæft mand, det gælder om at så frøene tidligt, ikke? Jo, fordi du får bedre gains af bedre bevægelser og større bevægelsesudslag osv., så det sparer ikke bare for en masse bøvl. Du får også bare bedre og hurtigere resultater ved det. Mm. Jeg har ikke så god bevægelighed fra naturens side. Så jeg var en af dem, og så var jeg også, så trænede jeg i Skjern, så der trænede man ikke ben, så blev man mobbet. du ved, every day is chest day, bro. Og sidder du over i benpressen, hvorfor træner du ikke arm for fanden, taber, sagde de. Ja, skud ud til kælderen i Skjern igen, jeg har kastet den ud et par gange. men der var det jo først sent, man trænede ben. Det var måske 3 år inde i min træningskarriere. Jeg startede med at træne ben. Og min ankelmobilitet er stank. Så jeg var typen, der squattede i Smith Machine, og så lavede jeg ellers bare benpres og leg extension, walking lunges og sådan nogle ting. Noget, der ikke krævede
lige så meget teknik. Og kun forlov, tydeligvis. Kun forlov. Det var ikke noget baglov. Nej, det sjove er faktisk, jeg var det samme som dig, Daniel. Jeg kørte romansk dødløft længe før jeg kørte dødløft for gulvet af. Det var faktisk først, da jeg startede op i VB i 15, at jeg lavede min første dødløft fra gulvet af. Nej, hvor sjovt. Til gengæld så trak jeg 200 den første gang, fordi jeg havde kørt romansk dødløft så mange år. Er det rigtigt? Ja. Så jeg kan huske, at jeg kørte romansk dødløft for 140-150 kilo for sådan noget 8-10 reps. Det kan jeg engang nu, tror jeg. Så havde vi sådan noget dødløfterløg, hvor jeg lige skulle over prøve, og så var sådan, okay, det var meget nemt, det var fint nok. Så trak jeg 200 første gang, jeg dødløftede fra gulvet. Det er vanvittigt. Også bare lige for at sige, der er altså noget overførbarhed, hvis du kan lære hinge. Ja, det er essensen af det. Der er lært på overførbarhed. Ja. Det er gået ned ad bakke lige siden. Men du er i forrøndelse, mate. Vi er i forrøndelse. Hvad med dig, Peter? Hvad... Jamen, tro det eller ej, så gik der lidt tid, før jeg begyndte at squat og træne det ben der. Det var bænkpressen, der blev introduceret først. Ja da. Ja da. Jeg er med dig. Jeg er med dig. Ja. Og det gjorde den oppe i den lokale fysioterapi i Ebeltoft, hvor de store drenge, de lå bænket. Og jeg ville gerne have en stor kasse, så jeg fik bare ved at skulle bænke. Og det gik jeg i gang med som, har jeg været 14-15 år, tror jeg. Og kom på efterskole. Og det kører bare ud af. Og da, som 16-årig, der bænker jeg faktisk 100 kilo, på trods af, at min arm er 100 meter lang. Fik bænket du 100 kilo som 16-årig? Ja. Kunne jeg sabe mig ikke der? Det kunne jeg sgu ikke. Jeg var stolt, da jeg fik de tykke Eligo 15'er på, som havde 50. Du husker sikkert forkert, mand. Ja, sikkert. Du husker sikkert forkert. Men der er ikke nogen, der kan bevise noget. Nej, præcis. Nej, vi kan huske, vi havde en... Vi trænede deroppe, og faktisk en sjov sidenote, det er, at Tobias Rahim, som i dag er kunstner og har lavet årets P3-hit, han gik også på efterskole. Gik du på efterskole med ham? Ja. Okay, en fun fact, der bliver kastet ud. Ja, ja, ja. Klassefyr. Jo, et klassefyr. Altså, det er bare som om den her fjerde ven, den bare... Ja, det bliver ved med at give. Ud med ting. Den bliver ved med at give. Så bare ud med ting, ja. men så en 4-5 år senere, så begynder jeg så at få lidt interesse for det her squat og dødløft og så videre. Og så lærer jeg det nok først rigtigt. Jeg kan godt sige, at squatten den lå ikke sådan til mig. Min kropssammensætning, den gjorde det ikke nemt for mig bare at sætte mig ned i en squat. Jeg kom også fra en tid, hvor jeg havde spillet rigtig, rigtig meget fodbold og så videre, og der var ikke brugt så meget tid på udstrækning. Og kvært, jeg har en rimelig lang femur kontra overkrop, så er det bare noget, der ikke sådan ligger lige til højrebenet. Dødløften lå lidt bedre. Jeg havde en stinke teknik, men... Men den fik jeg så også rettet til, og det gjorde jeg primært, da jeg kommer på en masterclass måske. Fitness Institute kørte sådan en i 2012-13 stykker, tror jeg. Hvor jeg med Biermann? Nej, det er ikke Biermann, det er med landsholdstræneren Mathias Christiansen, tror jeg han hedder på det tidspunkt. Det var fun fact. Det er jo min vejleder på mit bachelorprojekt. Ja, ja, ja. Han har en igen glædelig kast. Han har en PhD i bænkpres. Ja. Nej. Jo. Så han fik jeg... Vi havde en jeg kan ikke huske, den hedder masterclass i det. Det tror jeg måske, det hedder. I squat, død, løft og bænk. Og der fik jeg bare styr på lortet. Ja. Så det var... Stærkt. Det bekræfter bare igen det der med at altså, få noget... Få noget viden. Og nu har vi sagt sådan, vi har kastet ud, tag 60 minutter med en personlig træner. Jeg vil sige, riv dig lidt mere forud, og så tag 4 timer. Altså. Ja, ja, ja. Men det, jeg forstår. Det lover måske noget tid, ikke? Ja. En lille måned måske. Ja, jeg kan sige, hvis man er 15 år gammel, så er 600 kroner mange penge. Eller hvad, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg forstår, hvis du mere så hvad. Enig, ja. Men ja, du har nok ret, fordi igen, så man giver en masse cues hjem og teste af, kommer tilbage, ser om det sidder fast. Igen ind under huden med noget nye cues og så videre, så bygger man lidt videre på det, ikke? Og jeg ved godt, det er dyrt, men jeg ser altså knægte rende rundt i dag på, 16-17 år i sko til 3.000 kroner, ikke? Og tænker så, ja, de kan finde pengene. De har råd. De har råd, ikke? Jeg forhælder slet ikke det. Må du kraftede med at være sådan nogle flere tallerkener? Hvor har folk de penge fra nu? Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg er fuldstændig vanvittig at bruge så mange penge på sko. Altså. Fuldstændig enig, altså. Jeg var så fattig, da jeg var 16-17 år gammel. Jeg brugte hver en stump af mine penge, og jeg har haft arbejde, siden jeg var 13, skal jeg lige sige. Jeg brugte det hele på kost og kost. Men så var du vel ikke fattig, du brugte dem bare på mad. Nå ja, men det var jo min bodybuilding-karriere, jeg kunne jo ikke hænge sammen. Jeg var det rich kid, altså jeg arbejdede hele natten. Jeg var til bryllup, og jeg stod bare og spulede tallerkener og sådan noget. Sorte penge og hele lortet, det kom bare 13 år, jeg var en champ. Kæft, jeg var en champ. Så direkte, så da jeg blev 16, så direkte fra Hotel Vestjyden i Skjern, hvor jeg lige har vasket op, bare over at svinge nogle flasker over Chrissy Daisy. Var det jeg var bare. Nej, det er Tom. Bix Hotel. Tarm. Ja. Ja, vi har en naboby, der hedder Tarm. Det er en hæstigt navn. Ja, det er virkelig skrækkeligt navn. Det undrer mig, at du ikke bor der. Tænk, at der er byer, der hedder Lem og Tarm. Ja, og Sædding. Og de ligger på stribe. Det er dejligt. Det har været
Jeg vil lige sige, hvis tarmen var en buks, så er det den, du sidder i derovre med. Hvis tarmby var en buks, så er det Ibsens tweet. Du er lidt Shadowbunden. Også hæslig. Du er Shadowbunden, kan jeg sige. Ja, det er. I bliver igen nødt til at lige hoppe ind på YouTube, hvis I vil se den. Ja, sorry. Men det kan godt være, Anders, det er dig, der ved det. Jeg kritiserede jo Ibsen, ikke for buksen, men mere tærnene. Det kan jo godt krakelere lidt i billedet, når man filmer på sådan noget, ikke? Det er jo ligesom sådan en Minecraft, faktisk. God grimhed, der er på der. Stærkt. Hvad hedder det? Jeg skrev fede bukser. Vi har så dårlig smag. Vi mangler lige... Hvorfor tror du ikke hatten på, man? Det var det første, jeg skrev til Ibsen. Jeg er fede bukser. Ja. De andre, de havde mig. De er målløse over. Vi er dårlige. I er helt tynde, I er alle sammen. Jeg kører jeres super dødløft, altså. I har aldrig kørt i Ria 1 eller Ria 0. De har kørt i Ria 5 plus. Det er der, vi er nu. Godt. Videre. Nu har han fået nok. Han har fået nok. Vi skal ud med noget nu. Nu er han bare galt derovre. Det er dråben. Det er dråben. Jeg tager sig. Åh, her. Morgen NP. Vi mangler stadig lidt dig i forhold til din tredje karriere. Ja. Jamen, det har de aldrig. Jeg har jo siddet og tænkt lidt, mens I har snakket. Og det er jo svært lige at sådan... Det sker jo over tid ofte. Der er ikke bare sådan et punkt, der gør, okay, det var der, det hele sådan vendte. Men jeg kan huske, da jeg startede med at træne seriøst, og det gjorde jeg først som 18-årig, der havde været sådan lidt... jeg var fejdreng ved en smedefabrik. Selvfølgelig. Ja. Jeg har også været der. Og der var der fitness, men der var vi nede en halv time og curlede lidt og sådan. Og det var meget uregelmæssigt. Men da jeg sådan rigtig begyndte at træne, det var da jeg begyndte at følge Greg Plett. Selvfølgelig. Ja. Skuddet til Plitten. Kæmpe skud til Plett. Og han trænede altså ben. Det gør han. Undskyld, men vores producer er skide i bukserne heroppe. Ja. Det er bare, hvis I... Ej, og du sidder med mikrofonen dernede. Du sidder med mikrofonen helt nede ved numsen. Det er sygt. hvad Sorry. Hedder det? Det var ikke full range squat, og det var også romansk eller stivbenet dødløft før. Rigtig dødløft. Men det var high volume leg workouts, og min forlov responderede ret godt på det. Og jeg kan faktisk... Jeg kan huske, at Lars, en af mine kammerater, Lars, for fanden. Han kunne fucking dødløfte 200. Det er løgn. Og det kan jeg bare huske, det synes jeg var imponerende. Men alligevel, så gav det mig ingen motivation for at lære at dødløfte. Det var fordi, han havde ondt i ryggen, hver gang han mødte ind i skolen. Nej, jeg tror, han var faktisk... han var god løfter. Han var en god løfter, ja. Men jeg tror lidt... kørte jeg big man på... On campus, det tror jeg måske lidt, jeg gjorde. Men jeg tror lidt, ligesom Daniel snakker om det her med at se meget Steve Cook efter Greg Plitt. Fucking motiverende. Ja, han var så. Chris Jones også. Der var også nogle stykker før Steve, faktisk, vil jeg lige så sige. Jeg tror, jeg er skæv på tidsplanen. Jeg tror også, det er tidligere, men ja, go on. Men generelt bare YouTube. Og så trial and error. Og jeg kan sgu ikke huske sådan rigtigt, hvornår dødløft egentlig blev... en ting for mig. Nej. Jeg ved, jeg har gjort det, inden jeg stillede op, men jeg ved, efter jeg stillede op i 2017, der begyndte jeg at synes, at dødløft var fedt. Og jeg kan huske under preppen i 17, at jeg har konventionelt dødløft på, og så en eller anden grund, eller det føltes af helvede til. Jeg var lav i kalorier, og det var en lortedag. Og lige pludselig, så laver jeg sumo, og jeg havde forudbestemte tal. Det er Daniel. Jeg kigger over på Daniel, for det var ham, der lavede programmet. Jeg havde forudbestemte tal, og lige pludselig det er ikke hende. Så skifter jeg til sumo midt i træningen, og de der kilo, jeg tror det er 150 kilo eller sådan noget, de flyver op. Og så skriver jeg til en, det er fedt med sumo. Det er super, det der sumo, det gerne. Du kører bare. Altså. Og så derfra fandt jeg lidt ud af, at sumo var... Det var din ting. Ja, fordi hvis man bare sådan, i sekundet du skifter, eller bare går op til den efter, du ikke har gjort det længe, og sådan, når det bare føles godt. Connecter bare, ikke? Ja. Gud, var det der? Ja. Jeg husker det så tydeligt, også fordi, at man bliver lidt påvirket, når træningen går dårligt, og man er i preppen og sådan nogle ting. Det sad bare ret godt fast. Så ja. Men jeg ved ikke lige, hvornår fanden... Squatten har heller aldrig rigtig været nice for mig. Jeg er begyndt på den igen. Jeg leger allerede nu med at sætte hack squat på i stedet for. Ej, det er måske faktisk sjovt for lytteren her at høre, at 3 ud af 5 af os er faktisk ikke så vild med squat. Altså det, fordi nogle gange så bliver man sådan lidt heldig over for det der squat dødløft, som vi også har været inde på i andre episoder. Nej, jeg kan godt lide squat. Det kan jeg også godt. Ja. Nå, men det er ikke det. Nej, det er mere sådan at jeg tror det er rart for lytterne at vide, at vi har ikke bare altid kunne squat. Ja. Jeg ved ikke om det her er interessant, men nu siger jeg det alligevel. Jeg har sådan en indre kamp.
faktisk, fordi at back squat kan sådan 2 ud af 10 gange føles godt, og så er de 8 andre gange, der er det off. Det er anken, der driller lidt, eller det, så, ja, det kan være mange ting, der lige sådan gør det lidt off. Og det har jeg ikke med dødløften for eksempel. Og så tænker jeg sådan på, okay, jeg vil egentlig gerne blive god til at squat. Jeg kan så godt finde ud af at squat, og jeg kan også godt squat tungt, hvis det var en hvis jeg blev presset til det. Men jeg står bare sådan og tænker, vil jeg gerne blive god til at squat, fordi det er fedt at være god til at squat, eller vil jeg egentlig bare gerne have stor forlov? Så det er sådan, jeg har sådan lidt en dialog med mig selv, indre, om skal jeg bare tage squatten ud? Er det bare fordi jeg er doven og ikke gider at investere tiden i at blive bedre til at squat, arbejde med min ankelmobilitet osv.? Betyder det egentlig så meget for mig at squatte 200 kilo for eksempel? Det der er interessant, det er så, hvor den tvivl, den kommer jo et sted fra. Ja, og det er præcis. Jo fordi, det var også noget af det, vi var inde på i, med identitet og sådan noget, tror jeg, i den episode. Det der med, hvorfor? Ja. Hvorfor er det, vi så connected til det der løft? Men det er jo fordi, det har været the king of lifts, squat, bænk, dødløft. Ja. Og det har det været i 30-40 år, selvom det ikke behøver at være det. Men det er sådan, det er sjovt, hvordan vi bliver formet på den der måde, sådan rent samfundsmæssigt og idealmæssigt og så videre. Og det er det samme, vi ser med mode, dyre ting, eller whatever det nu kunne være. Det er præcis det samme. Eller hvorfor synes man, det her det er pænere end det her? Hvorfor er man til lyshåret i stedet for? Eller tynd, tyk, lyshåret, mørkhåret? Hvorfor altså, er man til klambukser? Hvorfor er man til pæne bukser? Ja, det er det. Hvorfor kommer man fra, Ibsen? Altså, hvad sker der? Tag det sammen. Nå, men det er sådan, Peter, han har ikke fundet kærligheden endnu. Det er jo derfor, altså, han skal... Det er jo derfor... Det er bare sådan fucking... De hater bare hinanden lige nu. Ej, Pusen er 34... Er han? Nej, 34, ikke? Lige nu, som vi sidder nu, der er 32. Men på søndag... Nej, hvornår fyldte du? Jeg skal prøve næste lørdag. Hvad dag tror jeg det? Jeg skal ændre nogle ting med det, altså. Det ved jeg. På lørdag, det er den 20. 20. 20. november. Niklas er lige blevet 29 den 1. november. Yes. Kamera producer Anders det er, løgn. Er lige blevet 32. Hvornår var det? 5. Scalp-check. Scalp-check. Du har aldrig, nej. Anders, du har aldrig set mindre usund ud, end du gør nu. Det er jo rart, ikke? Ja. Han ser godt ud. Jeg var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, du ser sund ud, mate. Du har ikke lang tid tilbage, hva'? Det her billede, du sendte til mig, der var jeg også, der var faktisk nervøs, men det var vinklen, tror jeg. Det var vinklen, det var vinklen, der gjorde mig nervøs. Ja, nedefra. Jeg lå nede på ryggen og slog en stor skid ind i min telefon, sendte tipsen. Nej, det var ikke den bedste vinkel. Der var jeg faktisk nervøs, for der var udbildet. Du var lige ved at hoppe i bilen og køre hen og så se, hvad der foregik derhenne. Var det udsolgt? Godt. Nå, det var noget helt andet. Nu gik det helt galt. Nå, nu gik det helt galt. Det var noget med... Jeg synes, det var en rigtig god snak, vi havde. Det var faktisk en god snak. Nå, men det var det her med, at hvorfor fanden er vi så connected til nogle ting? Hvorfor skal det være på en bestemt måde? Hvorfor kan vi ikke give slip på det? Der er også det der hedder den der, vi snakker også om det sidste. Det der, jo mere du har investeret i noget, jo sværere det er at give slip på, selvom det ikke giver mening at fortsætte. Du ved, det kan være et job man hader, men fordi man har været der i det kan være et forhold. Det kan være søge kærligheden. Skal man søge kærligheden, ikke? Altså, jo, det skal man nødvendigvis ikke, vel? Nej, det jeg ved ikke med jer, men jeg træner en del, der burde skifte job. Ja. Jeg træner en del, der bliver slagtet af deres arbejdsplads, og når jeg hører på det udefra, så synes jeg ikke, at deres chefer værdsætter dem særlig meget. Og de er nedlagt med stress og ting og sager, og de får pålagt alt for mange opgaver og ting og sager. Men det er jo sådan et sted, hvor de sådan, så spørger sådan, om, altså har du overvejet at skifte? Er du ret sikker på, at du kan få et job, hvor du har federe forhold? Du skal nok finde nogle nye kollegaer, du kan sikkert også få en bedre hyre osv. Jamen, jeg har jo, du ved, nu har jeg været der i 5 år, og de bliver ved med at sige, der er en promotion lige om hjørnet osv. Så sådan... Du har det jo af helvede til. Kom nu videre, for fanden. Det er det, mange sidder fast i det der. De sidder så fast i det, og det er præcis det samme også med parforhold. Altså parforhold og job, der er den meget den der... Løft åbenbart. men man har altså sammen nogle kammerater, hvor man er sådan... For fanden, altså man kan jo... Altså, så har man en kammerat, der banner over og svogler over det hele tiden. Forholdet eller andet, hvor man sådan... Kom nu videre. Ah, vi har været sammen i 8 år. Det, hvad gør kæresten? Så er det jo mit sted, vi bor og sådan noget. Hvad fanden gør vi? Hold nu kæft. Kom videre. Altså. Jamen det er true. Virkelig, men det er det der, det er sådan vi er som mennesker, tror jeg. Tilbage til squatten, ikke? Ja, undskyld. Giv nu slip for fanden. Yeah. Men det ved du hvad? Yep. Kørte du godt sin på your dreams. Yeah. Kunne du mærke det? Ja, du kørte den sådan lige udenom, og så lige pludselig, så laver du bare sådan en uvending. Jeg var helt lost på et tidspunkt, vil jeg godt sige. Og så tager han helt lost, og jeg kigger på Ibsen, han er helt blank i blikket. Jeg sidder bare sådan her. Så bare tænker,
Det er det, ja, det er sådan jeg coacher. Jeg laver et parallelunivers. Kom så dybt med det. Laver et parallelunivers, så lige pludselig så kommer den. Lige i hovedet på dem. Som en losing. Ja. Og får man for at vide stop med at score. Nogle gange er det en fysisk losing, fordi jeg gider høre på mit pis. Det er løgn. Det er løgn. Men ja, altså det er en anden ting, en anden vinkel lige på squatten. Ja, lige holde lidt træning. Lad os holde lidt i squatten. Ja, lad os lige holde lidt i squatten. Er også at ofte når man coacher i et løft så frekvent som squatten et eller andet sted er, så det der med at man har gjort det selv gør også nogle ting. Man ved hvordan det føles at gå til en RIA 0. Kæft mand, det lyder som om det er mig der siger det her. Ja. Du ved hvilke. Det kan være du har haft nogle samme problemer som din klient. Det kan være det er ankelmobiliteten. Okay, hvad har du gjort for at forbedre den? Det kan være hoften, det kan være knæet, det kan være whatever. Du har erfaring, så du taler ikke længere bare ud fra de teoretiske kunden. Du taler også ud fra at du rent faktisk har prøvet nogle af de her ting, samt at du også kan, prøvet det med flere. Så kan Ibsen ikke undervise i nogen øvelser. Han har aldrig gået under RIA 4 i noget som helst. Du er så udulig, du er. Hestene fortsætter, hestene. Alt kan ske under den her. Men det er rigtigt, fordi Morten, det er nemlig det. Man ender jo lidt med det der med, hvis man kun har barbel og skive, og det er nogle gange i situationer, lockdown, whatever, så er vi tilbage til, at fuck, så skal vi lige coach klienter i det igen. Altså det er sådan, det er basics. Man har ikke altid Nautilus brystpresmaskinen, så bliver det bænkpres. Så det er sådan, jeg kan godt forstå, hvorfor man bliver attached til det, fordi det er the basics, og det er den der, man kan altid regne med loaden. Det er sådan altid lidt det samme, hvor brystmaskiner varierer meget i, hvordan de føles og hvad de vejer og sådan noget. Ikke? Så det er sådan, jeg tror også, derfor, man er attached til det, fordi jeg kan da i den grad ikke genkende til det. Jeg synes, jeg er heldig med, at jeg kan godt lide alle tre, og de fungerer fint med min krop, men det er rigtigt nok. Altså, det er sådan, man har sådan nogle indre kampe. Jeg har dem som et dødløft. Man kan jo sige, at det er også en barbel, det er jo det mest universelle udstyr. Du ved, at alle træningscenter har en barbel og skiver. Det er ikke alle træningscenter, der har en god hack squat, for eksempel. Så hvis det er din main øvelse, eller whatever det nu kan være. Svinger så meget hack squats. Ja, eller benpressene svinger også meget med vinkler og grader og ting og sager. Så det er sådan, det er det mest alsidige træningsredskab, du kan få, for du kan lave alle øvelser i verden. Putte den lidt på en spids. Ja. Men du kan lave alle øvelser med en barbel. Du kan ikke lave alle øvelser i en benpres. Altså til overkroppen. Du kan lave både ben og overkrop med en stang. Så det er sådan, jeg tror, at det der med at mestre en barbel, synes jeg er godt, også som PT'er. Det synes jeg, man skal kunne, og jeg synes også, man skal kunne udføre dem, eller i hvert fald arbejde sig hen imod at kunne udføre dem med pæn teknik, så man også kan vise dem og sådan noget. Men derfra, du kan jo godt tage den ud nu, for du kan godt finde ud af det jo. Ja. Så nu kan man jo godt slippe den, hvis det var. Ja, bestemt, men så længe har den sgu heller ikke kørt endnu. Men jeg kan the basics, og jeg filmer bare mig selv, og det tror jeg også var lidt et spørgsmål. Det er follow-up-spørgsmål. Ja, altså hvordan man retter sig selv, ikke? Så jeg filmer, det er spændende. Lad os tage. Jeg filmer mig selv og ser, okay, hvad er problematikken, og så coacher jeg jo lidt mig selv. Ja. Og ser sådan, det der skete for nylig var, at min bar path i squatten, bar pathen i squatten, skal gå lige op og ned. Ja, fordi fra udgangspunktet. Det follow-up-spørgsmål, der kommer, nu ved jeg ikke, om du fik det, du sagt. Men der er en anden en, hele den her snak, den kommer med det spørgsmål, der hedder, hvordan retter man bedst sin egen teknik? Ja. Og nu fik Morten lige startet lidt op på den, og du kan også godt fortsætte den, hvis det er. Jeg filmer mig selv, og det jeg så ser er, at min bar path ikke er lige op og ned. Den starter i toppen fra udgangspunktet, og så går den lidt frem. Det vil sige, at jeg i bunden har vægten lidt over tæerne, i stedet for over midtfod, som man gerne skal have. Og så analyserer jeg derfra, okay, hvad er det, der gør, at jeg ender i den her bundposition. Og det eneste, jeg lige gjorde der, men det kan jo være mange ting, det var, at jeg bare kiggede op, og så var det faktisk fikset. Det der er vigtigt lige at tilføje. Nej, det er ikke klar. Nej, men det er vigtigt at tilføje. Er det den? Nå, ja, det? Nå, så har kunstnerisk pause. Klar, hun laver et eller andet igen. Det er 107 i Clean and Jerk. Det er flot. Det er hendes andet løft, for hun har lige klaret 104. Hun er oppe. Ej, hvor er hun god. Er det en PR? Nej, det er det ikke. Ja. Hun er god. Jo, hun er god. Jamen, hun er også Danmarks bedste jo. Jamen, det er jo det. Og det kan jeg. Jeg tænker, hun har 110. Det er jo lidt federe end fodbold. Her vinder hun jo faktisk. Øj, det er godt. Det der andet forsøg, 107. Stærkt. Undskyld. En stikbemærkning til det der, det var jo, at det kan du gøre, fordi du ved, hvordan du skal gøre. Så jeg tænker, det vil måske være meget fedt til lytteren at finde ud af, okay, jeg er ikke så god teknisk, og jeg ved heller ikke, hvordan jeg skal rette mig selv, så nytter det jo ikke noget, at jeg laver en video. Jeg kan godt se det off, men hvordan kunne man så imødekomme det? Ja. Hvad tænker du, Peter?
Altså ret sin egen teknik, vil du mærke. Hvordan griber du det? Ja. Jamen, jeg tror, det er... Vi har det med at nogle gange at filme os selv til, til sociale medier. og derigennem, der lærer man sgu nogle ting. Ikke? Jeg føler, når jeg står og laver en squat nogle gange, at den kører som den skal. Jeg har vægten på min tripod, altså på de tre punkter på foden. Men når jeg så ser den, for eksempel, så kan det... Hvad er det for nogle tre punkter? Jamen, det er roden af hælen, siger man, roden af, hvad hedder det, stortåen, og roden af lilletåen. Så det har de der tre punkter under foden. Og når jeg så ser min egen squat, så kan jeg så ofte se, at den ligesom, den bliver ved med, at når jeg kommer ned i bunden, at så jeg ligesom laver sådan en jeg falder lidt ind. Og det bliver det godt. Eller hvad? Hvad siger du? Falder du ind på indersiden af foden? Jeg falder ind på indersiden af foden, lige præcis. Mm-hmm. Som så må være en, er det en pronation? Ja. Så selvom jeg føler, at det er så optimalt, som det kan være, så kan jeg jo se på videoen, det er det faktisk ikke. Og der er mange gange, man føler også, når man for eksempel retter nogen i en... hvis de over en længere periode har kørt lidt... det er gradvist blevet mere og mere, så de ikke bemærker, at deres løft er blevet lidt mere asymmetrisk. Og deres muskelmasse måske endda også blevet asymmetrisk. Så når man retter dem tilbage til det, der egentlig er mere normalt, altså sådan mere... Aligned. Så føles det skævt for dem. Ja. Men der er jo en proces, hvor man ligesom skal tilbage til det, og det er nok også det, der ligesom er sket for mig. Og det oplever jeg, når jeg vil med mig selv. Hører du sjov? Det med pronation. Jeg havde et tidspunkt tilbage i Randers-tiden, hvor jeg bare strak mine ankler ud og på begge sider. Jeg gjorde alt for at fucking fjerne det der med, at jeg pronerede. Så sagde Christian Simonsen til mig, hvad er problemet, jeg pronerer? Og så sagde jeg, det er fordi, jeg skal have hele foden i, og jeg skal gerne være så stabil som muligt. Så sagde han, har du ondt? Nej, så er det fucking ligegyldigt. Det er også en god pointe, ikke? Og så ved du hvad, lige siden, alle mine videoer lige siden, også nu til dags, der brunerer jeg. Det var bare lige en tanke. Men det, synes, det jeg lærte, at være sådan, nå okay, det er bare, I guess, at det er fint nok til mine fødder. For han sagde, brunerer du, hvis du står i barter? Og det kan man ikke se, fordi ens fod, den er ikke lige sål. Foden er rund. Så det vil sige, der kan man ikke se, at man brunerer, men det kan man kun se, fordi din sål på skoen er flad. Så kan du se, at det sker. Bare lige. Ja, men det er rent nok, og det kan også være, at det ikke er et problem. Men det kunne da være sjovt, hvis jeg kunne blive lidt stærkere, hvis jeg sådan kunne... Det kan godt være, jeg føler, at jeg lægger vægten rigtigt på de tre tripods. Men det kan jo rent faktisk være, at det er en virkelighed, jeg har. Det kan også være, at du gør det. Det kan være, du gør det fint. Ja. Bare har flere pæle kilo på. Kør. Det er lidt det samme som... Det der med, at når man, altså den klassiske butt wink der, ikke? Det der med, at jamen, nogen butt wink er måske lidt mere end andre, og det er faktisk absolut fint, hvis du stadig holder dig braced, og du ved, det her, ikke? Hvis du så kan mærke, at... Du lyser. Der er lys i din 110 er i kassen. Sådan, man. Undskyld. Klarer hun lige PR 100... Er det PR? Det er sindssygt. Det tror jeg, det er. Sindssygt. Ej, hun er god. Nå, undskyld. Det var det sidste løft for hende. Butt wink. Hvad hedder det? Kør. Undskyld. Butt wink. Ja. Hvor at nogen, de vil gerne fikse det, men de kan nærmest ikke fikse det, og de fokuserer så meget på det, at der, de begynder måske nærmest at løfte dårligere og overthinking. Hvor sådan, hey, bror, altså lidt ligesom, får du egentlig ondt, har du nogensinde oplevet gener? Du har en god bar path, du har godt power output, din løftet føles godt. Ikke? Måske skulle du bare tænke, det er lige meget. Det er lidt sådan, du bevæger dig, og det er godt til dig. Jeg har en lille tilføjelse til min historie. Det er, at jeg på min højre side omkring hoften, omkring trokanter mig, omkring bursaen, det bredeste sted på hoften. Der får jeg faktisk lidt... Burkagen, mate. Der kan jeg mærke, at jeg får ømt. Altså, jeg bliver irriteret der omkring. Og det kan jo være, der, jeg ved det ikke. Det måske er en relation til det. Så der kunne det give mening. Men hvis det ikke gav mig nogen problemer der, så skulle jeg da bare møge videre, ikke? Det er da fuldstændig rigtigt. Ja, og så en fortsat note på det også er, at hvis man altid har gjort det, så har du også lavet alle dine progressioner med den teknik. Og så har du tilvendet dine led og muskler og senere til det. Det er jo igen det der med, at hvis du hele tiden retter din teknik hver andet år, så skal du til at bygge progression i en ny bevægbane. Og så begynder man at få ondt, fordi du er ikke vant til at køre med den volumen med det bevægelsesmønster. Fordi man kan jo vende kroppen til meget. Vi ser fucking nogle fysioterapeuter, kan Jefferson køre over 200 kilo. Altså det er fuldstændig galskab, det nogen kan lave, voldsomt, fordi de har trænet sig. Ja, virkelig. Så igen, man behøver nok ikke at være så bange for det, og man kan fuck det mere op ved at prøve at rette det og blive aligned. Hader det overstået ikke. Oh, vi vil gerne være aligned, mate. Men for lige at tage den tilbage til ham, der stillede spørgsmålet.
video er sådan lidt essensen af det hele, ikke? Altså man bliver nødt til at optage sig selv. Der er nogen, der har sådan lidt en hvad hedder det? Der er nogen, der ikke er så vilde med at filme sig selv i et gym. Det der med, at man gør meget opmærksom på sig selv ved at sætte kamera op. Du ved, nu sker der noget vildt herovre, og så står man måske bare og squatter med stangen eller et eller andet. Men det er sådan, jeg tror, man bliver nødt til bare at sige, fuck det, jeg kommer her for at blive bedre. Så derfor har jeg min tripod med min telefon på, og jeg skal stille den op på en kasse, for jeg skal fucking lære det her. Og hvis man så ikke har styr på teknikken, så tror jeg, en af de bedste råd kunne være at filme sig selv fra 2-3 forskellige vinkler, siden, bagfra, forfra måske, og så gå hjem, og så find en dude, der er fucking god til at squat, og en, du føler, forklarer det godt. Ja. Så hold din video op ved siden af hans, og så se, hvad er det egentlig, jeg skal rette ind efter, og så brug hans cues, gå ned og gør det igen. Det tror jeg vil være et godt pro-tip, hvis man fuldstændig selv vil gøre det. Har I noget at tilføje til det? Jeg er meget enig med det der. Ja. Det er helt sikkert. Det sidste, du sagde også, det var det eneste, jeg skulle tilføje. Ja. Og så sagde du det, og så der er ikke mere. Hvad siger tiden egentlig, Anders? Den siger 48. 48? Ja. Jeg ved ikke... Jeg synes, det var ret godt. Det var en ret god sådan teknik... hvad hedder det? Analyseringsepisode. Og jeg er helt enig med det sidste, du sagde. Ja. Jeg var bare lidt fraværende. Jeg skulle lige finde ud af at klare os selv. Klare os rimelig fedt, ikke? Hvad skal I juleaften? Det er jul om 5 dage, for helvede. Fuck, man. Jeg skal til Jylland. Det skal jeg også. Hvis der ikke er lukket ned, sorry. Sidste år holdt jeg faktisk jul her på Vestegnen, lige herovre. Hvor Klares forældre boede. I Fines Angro showroom. Ja. Der sad jeg bare helt alene ned. Hej. Så Jylland. Jeg er også Jylland, mand. Jeg er også Jylland. Jyde. Er I også Jylland? Ja, Jylland. Jeg skal bare holde jul sammen, hvad sker der? Ja, vi holder sammen. Ja, faktisk. Og, nå, hvad er det hjemme ved Mutti? Søster. Søster? Mm. Altså din Mutti? Det er... Jeg kan godt lide, det var Daniel, der svarede. Jeg så også de ting, jeg made. Det var sådan... Wow, wish, det var, man. Det var sådan til Morten. Du step daddy. Men fedt, jeg svarede. Nej, det var min søster. Ja. Det er hjemme med min onkel og tante, med min mor og søster og fætter og så videre. Hele svinderiet, ja. Ja, ja. Jeg er også på... Skrækkelig afslutning på fjerde episode. Skrækkelig. Vi skifter imellem lige. Jeg skal tænke mig, det må være Julius side. Ja. Og så er det hele, hele ulveflokken derhjemme, ja, og hygge jer. Dejligt. Sted. Ja. Hvad med dig, Bede? Jeg ved det faktisk ikke. Endelig skal jeg til... Rigsgaard ud til bonusbror, ham der lånte os hans sommerhus. Skal du lige ind og tale den ind? Det var vist booket her til næste episode. Ja, du må lige varme den lidt op. Ja, varmer lige der, ikke? Ellers så skal jeg til onkel og moster ude i Mørke. Mørke? Mørke? Mørke, ja. Land? Altså, det er jo på Djursland der. I Djursland. Ja, jeg ved ikke, om det er på Djursland. Det... Helt ude bunde. Det er faktisk blevet kåret til Danmarks en af de mest deprimerende byer. det her Mørke. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Man kan ikke, hvad hedder det? Hvad er en deprimerende? Men det er den på Djursland. Hvad betyder den? Ved du hvad, mate? Så synes jeg, du skal købe ud, og så lægge dine bukser derude, ikke? Fordi de... ej, det kan også være, at der er to mørker, jo. Så kan de bare mødes ude på marken, og så bare være deprimeret over at kigge på dine bukser. Men er det nu på Djursland? Jeg tror, det er på Djursland, jo. Jeg har aldrig de bukser igen. Det er sidste gang. Og så er det sgu også sæsonafslutning, for helvede. Det er faktisk sæsonafslutningen. Det er sidste afsnit af sæson 2. Jeg håber, I har synes, at det har været lige så fedt som sæson 1 for Pokker, mand. Skal det? Altså, lige et skud ud til, vi er fucking glade for alle de views og ting og sager, vi har fået i den her sæson. Det er stukket ret meget af i år. Det kan vi godt, Vi er vokset. Ja, det må man fandme sige. Ekstremt. Hvor meget vi er vokset? Er det jeg tror faktisk ikke, vi har de officielle tal. Nej, vi kan sætte dem på skærmen. I kan tjekke på YouTube, hvis det er. Ja, det går meget fedt. Derudover så, altså, vi er også vokset i sådan bemanding. Produktionsmæssigt. Altså, Anders Dahl Berlsen fra Grim til TV MTH Production, han har jo været produktionsmand på projektet fra day one. Men som I ved, så har vi også fået Frederik Sangil som fotograf. Det var det var også første sæson 2, han kom på. I hvert fald blev fast fotograf. Og så har vi fået Anders Thy, som sidder i Spanien faktisk. Vores SoMe manager. Og slår alting op på internettet. Det er hans skyld, at I ved, at vi findes. Ja, basically. Så det går godt. Det går rigtig godt. Og det gør det kun, fordi I gider at lytte med derude og forhåbentlig deltage i vores åndssvage konkurrencer her, og gider at lytte på os uge efter uge og tagge os i jeres stories, og jeg ved fandme ikke hvad. Det er fucking nice. Det er mega opløftende i hvert fald som produktionsansvarlig for det her, at se det der engagement, der er ude på Instagram.
og også på YouTube, altså at folk de rent faktisk skal bede om det. Ja. Fordi det kunne lige så godt have været, at folk bare var sådan, go fuck yourself, altså find på, når vi ser noget andet. Men her, det, altså det er jo, det kan jeg jo godt sige for egen regning jo, at jeg synes det virkelig, det er fedt at se, at der er et community. Altså der kører sig jo blevet en livsstil for helvede. Det var det, vi snakker om, inden vi startede i dag. Det er livsstilen, a way of living, right? True. Ja. Ja. Jeg tror, i sæson 3 skal det stikke endnu mere. Vi skal have et endnu større community, og vi har nogle ting i gemmeren, som bliver fede. Større præmier. Det må være sådan, det er. Hva? Større præmier. Flere præmier. Flere præmier. Altså, vi ses i fjernsynet, ikke? Folk vil et hus eller noget. Kan det ikke det? Hvad for noget? Ikke noget. Det var voldsomt. Mate, man kan jo høre det, din mikrofon er jo tændt. Folk skulle vinde et hus, vi skal have syrepræmier. Vinde et hus. Vinde et dronning Lund. Ja, vi kan vinde et hus i dronning Borg. Skud ud til Zulu Bingo, hvor man kunne vinde fly og biler og alt muligt. Jeg tror, det er der, vi skal hen. Det er det, jeg mener. Var det ikke Jan Elhøj? Skud ud til Jan, vi skal have med. Jan, du er med. Du er sjette mand. Er der en, der kan fat på Jan derude, så gør lige det. Tusind tak, fordi I gad at lytte med. Husk, at der er overdådige præmier at vinde her i 4. advent. Det er merch fra Der Køres, det er valgfri DN-program, det er DFNA, billetter 2 styk, det er et års, 12 måneders Fortis abonnement, så er det 2 uger med gratis Hello Fresh, og så er det altså et helt barbell set med et par 5'er, 10'er, 15'er og 20 kilos vægtskiver til. Og så tusind tak til Fitness & Gro, fordi vi måtte være i deres lokaler, og husk at tjekke dem ud, husk at følge dem på Instagram. For det er jo selvfølgelig det, I skal for at vinde de her præmier. Det er at skrive en kommentar ind på 4. advents opslaget. Skriv, jeg følger, der køres, Hello Fresh Danmark og Fitness & Gro. Og så selvfølgelig følg dem. Tusind tak, Fitness & Gro, fordi vi måtte være her. Husk, der er en rabatkode, der køres 15 for 15% på hele shoppen. Og den gamle kending. Hello Fresh. Tak til Hello Fresh. Tak. Koden Fitness, hvis I skal ind og prøve deres måltidskasser. Ja. Og en ting, der ikke ændrer sig fra sæson 2 til sæson 3, det er faktisk, at vores kære venner fra Hello Fresh har vi lavet et længere samarbejde med. Så de vil være der. Det første, I møder i season 3, det er bare Hello Fresh igen. Så, men det kan noget. Det kan og tusind tak, fordi I lytter med. Hvis I gider smide en anmeldelse ind på iTunes, en kommentar ind på YouTube, og husk at subscribe derinde, og så følg os på diverse sociale medier. Vi sætter stor pris på al jeres ærlighed, om det er godt eller skidt, det I skriver. Så svin os til. Svin os til, for fanden. Det er... Svin Ibsen til. Svin de bukser til. Svin min bukser. Så er det vel bare god jul egentlig. Ja, altså kæmpe god jul. God jul, var det fantastisk at passe på at sætte det nytår. Ja, for fanden, godt nytår også. Hvad er det, man af? Hvis I springer fingrene af, så kan I ikke bruge det her fantastiske barbelsæt. Altså, så pas på jer. Så, pas på jer selv, og så husk, der køres mellem jul og nytår også, ikke? Bare sådan generelt. Altså, der kommer ikke noget ud. Jeg kunne mærke, det var jeg ikke havde sagt. Gå ind og se nogle gamle episoder, så vi kan få nogle flere views. Nå. Fedt mand. Tak for det. God jul, godt nytår. Vi ses i 2022. Ibsen er ude. I ved det, I kender the drill. I har været med i 2 sæsoner nu. Ibsen er ude. Jeg skal skide.